Hej, og velkommen til Formueportalen. Jeg vil i denne video demonstrere, hvordan betalingsmønster virker. Betalingsmønster er en nem og hurtig måde til at få indtastet dine tal, og du slipper derved for at skulle indtaste dem manuelt måned efter måned. Du finder betalingsmønster ud for hver budgetpost ved at klikke på pilen. Det første du skal tage stilling til er, hvor ofte betalingen skal gentage sig. Ved at klikke på pilen har du 4 valgmuligheder. Månedligt, kvartalvis, halvårligt og årligt. Herefter beløbet på betalingen. Herefter skal tidspunktet for første betaling indtastes. Så frem betalingen og budgetposten har eksisteret hele året, vælges januar i det indeværende år, for derved at få det komplette billede. Hvis det først er senere på året, kan denne dato vælges ved at klikke på kalenderen. Til sidst skal du angive, hvornår den sidste betaling finder sted. Ved at klikke på pilen har du 4 valgmuligheder. Det angivne tidspunkt, uden udløb, det ønskede pensionstidspunkt og folkepensionstidspunktet. Det kan ofte være svært at kende den specifikke dato, hvorfor man med fordel kan anvende uden udløb. Så for man får kendskab til datoen, kan man altid ændre denne. Når man er færdig med at indtaste, slutter man af ved at klikke på gem. Fortryder du indtastningen, kan du genåbne betalingsmønstret og angive beløbet til 0 kroner. Betalingsmønstret vil derefter blive nulstillet. Dette var en video omkring betalingsmønster. Jeg håber, den har gjort det mere gennemskueligt, og du nu selv kan prøve dig frem. Tak fordi du kiggede med.